Velkommen til endnu en video inden for Freaky Prison. I dag der skal vi rundt og se om vi kan fælde nogen. Og vi har en gæst med i dag. Skal vi se hvem der er? Og vi har med på Skype. Fuck, jeg har et halvt liv. Ja. Ja, og det er Niklas, og jeg er så Effe. Jeg låner hans account, fordi at min den er fanget ind i, men jeg skal lige vise jer det. Det er fordi, min celle den er desværre udløbet af dage. Der er en anden en, der har taget den. Der er en anden en, der har købt den. Ja. Og så har vi så lige fået, så fik jeg lige Niklas med i den her omgang. Der kommer ind. Og jeg tror lige, vi tager noget gear på. Ikke? Ja, ikke? Jeg skal bare lige have noget FPS her. Ja, tag et iron sword i din kisten. Og så tager jeg iron gear. Og så her, du kan lige få noget iron til at lave iron gear i. Vi har 10. Det bedste vi kan lave. Se weed. Prøv at se, vi har rigtig mange ting faktisk. Vi er blevet rigtig gode til det. Ja, vi blev ret gode. Skal vi se, der er læs, om der er nogle vagter. Nej, der er ikke nogen vagter på. Vent. Jeg skal lige se, om jeg er optaget med lyd. Ja. Lige se, sådan der. Ja, vi går bare ud inden, Niklas. Så, hvem er først? Mig? Ja. Kigger du, om der er nogen? Nej, ikke nogen. Og der er ikke nogen vagter på. Så er vi klar til at campe? Og der er rigtig mange af vores venner med derinde. Flæk ham der. Hvad havde han? Han havde, en iron dør. Ja, det er ligegyldigt. Bare kast den derinde. Altså, kom nu. Ja, det var sgu lidt dumt. Han prøvede at... Ja. Beskyt mig lige. Og jeg tror også, vi går på Badline på det. Oh, shit. Ja, sikkert. Og laver en ny video. Niklas, pas på irongeisene. Vi flækker ham der, Niklas. Ja, det er ikke så godt, det der. Jeg bliver flækket, Niklas. Nå, er ham der? Ja, et eller andet. Fuck. Niklas, ind i danske spil, Jeg laggede lige der. Jeg har heller ikke op til brand på. Vi åbner lige en polet her. En iron og en... Niklas, jeg køber lige en iron til. Okay. Niklas, kom lige herhen. Herhen, Niklas. Jeg har lige droppet en iron polet. Okay, let's go. Vi håber på, at vi får noget godt her. Ja, det håber vi også her. Jackpot er der. Og den var lige i starten, så vi kan godt... Nej, jeg var lige ved siden af. Yes, jeg vandt 650. Godt. Det er fordi, drengepigen Niklas, han har ikke særlig mange penge lige nu. Det er fordi, han lånte sin brors account. Ej, jeg fik ikke en ski. Jeg fik ingenting. Jeg tror, der er flere iron guys, jeg tror det er timer. Ja, det tror jeg faktisk også, de gør. Efter kan du lige droppe noget mad. Ja, 2 sekunder. Hvor er du henne? Jeg er heroppe i blomsterne. Okay, det er fint. Der står mange med egen gear her. Niklas, kom, vi stikker af. Niklas. Vent lidt, jeg skal lige have min sidste her. Sådan, er du klar? Hallo, jeg tror vi timer med Luki game. Er du klar? Ned til cellen, Niklas. Nu, Niklas. Ej, hvor det lækker. Jeg fik en med egen gear. Niklas, der kommer en egen guy. Bare løb, okay, Niklas. Han er efter mig, Niklas, bagved dig. Løb. Jeg løber ind først. Ja, vi skal gøre lidt bedre sådan der. Jeg har et liv. Bare nak mig. Et halvt. Nå, sådan der. Det gik i det her. Ja, det er fandme ikke. Niklas, der er en celle, du kan købe derinde. Hvor mange penge har du? 6. Jeg kan købe 2 dage til fint nok. Ja, skynd dig, den er lige herinde. Oppe eller nede? Ja, lige ved siden af vores celle. Og der er en ting i. Der er ikke en skid i, lad være med at købe. Okay, hvad så? Ved siden af, eller... Men jeg kigger... Er der ikke en skid i? Jeg tror... Nej, der er ikke noget. Eller vil du... Nej, ikke køb den. Men jeg køber lige flere dage.
Nu har vi så mange penge. Har vi ikke? Du har 13.000. Har vi? Nå, Ja. det er meget godt. Okay, vi tager mere gear på, ikke? Niklas, kommer du, eller? Jeg skal bare lige holde se, om der er nogle nede celler hernede ad gangen. Jeg tager bare lidt stone. Ja, hallo, vi skal ikke bruge de der stone pickaxes til en skid. Nej, det skal vi ikke. Så bare ud med dem. Ja, jeg tror også, jeg vil gå ned af mine. Fordi det har jeg ikke gjort i rigtig lang tid. Det har jeg Jeg skal heller bare ikke. lige smide det ud. Skal lige se, må jeg så camp nede ved Black Market? Hvis vi kommer op på 2 likes i den her video, så tager vi Niklas med en anden gang igen. Skråstreg. 2 likes. Det er fint, det er fint. Der er stadig ikke nogen vejker på, det meget godt. Men Niklas går lige væk. Vi skal lige skråstreg. Bande. Info. Hvad mangler vi? Vi mangler at købe noget damage ned. 8%. Skal jeg købe lidt damage ned, Niklas, for dine penge? Nej, det synes jeg ikke. Hvad? Hvad er det, det koster? Jeg havde gjort det, hvis jeg havde købt. $2.500 per procent. Det er fordi, jeg tror, jeg var camper. Nej, vent. Skal jeg købe, Niklas? En gang? Jo. Bare én gang. Okay. Så køber vi den der. Nå, det er bare det. Sådan der. Niklas, vi skal lige spawne og købe noget mad. Ja. Begge to. Som I kan se, så har vi også fået nyt skin. Vi har fået noget af det her, det hedder... Five Nights at Freddy's. Ja, Five Nights at... DMP! Nej, DMP, det er en af vores venner. Det er en af vores venner. Det kom der. Jeg fik ham. Og han havde lidt mad, og du fik det er jernpickaxe, eller stenpickaxe. Ui, hvorfor har Rapsport 16, hvorfor har den egen gear? Ja, det tænker jeg også. Det er ret langt. Ja. Ja, når den anden ikke har, altså det giver ikke så meget mening, synes jeg. Og det her, det bliver vores første video. Ja, på denne kanal. Ja, det er fordi, vi har valgt at lave en fælles kanal, i stedet for Niklas' kanal. Ja. Så ja, det skal nok blive fedt. Ja, det skal nok blive fedt at lave for videoer her. Og så skal jeg høre lidt baggrundsstøj, fordi at, de er i gang med at lave noget udenfor og sådan noget. Ja. Det var meget undskyld. Ja, det må jeg meget undskyld. Jeg har 10 mad. Det er fint, ikke? Jeg har 37. Kom herhen. Ja. Men det er det, jeg skal lige have noget FPS. Ja, hvis man... Eller FPS. Bare kom. Kom herhen. Der er en, der gerne vil have det. Du fik det, ikke? Jo. Niklas, tag mere. Fuck. Fik du det? Ja, jeg fik den. Ja, GG. Skal vi løbe over camp, eller? Ja, det tror jeg. Ja, det kan vi godt. Kom. Ja, jeg skal bare lige hurtigt have noget FPS. Der er en modde, en masse, mand. Jeg skal bare lige hurtigt se. List. Der er en vagt. Ja. Men han er i A måske. Skal løbe efter? Ham der med egen gear, han skal lige dø. Han er her. Nu Hvor er du, Niklas? Campe i Black Market. Eller hvis I hvert fald ser det. Kom, Niklas. Det var mig. Shit. Og nu kommer vagten efter mig. Ja, nu bliver jeg jailet. Det gjorde jeg ikke. Jeg bliver jailet. Fuck. Døsedrengen. Man må sikkert ikke skrive... Gear. Hvorfor kan jeg ikke stave til gear? Ja, det var undskyld altså. Niklas, hvor er du henne? Jeg løber over til vores celler, så hvis der kommer nogen, så kan jeg jo nakke dem derovre. Ja, okay, jeg kommer også over til cellen nu. Blev du ikke jailer? Nej, ikke alligevel. Han så mig ikke, tror jeg. Vi mødes lige over i... nakket der, det er jo fint nok, altså.
Bare vi kvarteret, altså. Han står hele tiden AFK. Og han ser ikke engang de der Iron Guys, der er der. Ej, hvor er han blind. Vi er her. Løb, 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 løb. Vil du have et stone sword? Ja. I stedet for den her jern, eller stenpickaxe her. Der står bare en Iron Guy der, okay. Nej, lol. Jeg fik en. Ui. Jeg bliver ganget. Jeg fik lige 10 iron. Fik 10. Døde du? Ja, jeg døde. Men jeg nakkede vist en. Jeg blander mig i Iron Gear konkurrence. Nå, jeg døde. Af hvem? Var jeg er et eller andet Iron Gear fuld. Ja, han havde mega lidt liv, tror jeg. Det er fordi, jeg nåede ikke at ramme ham. Okay. Niklas, på et tidspunkt, ikke? Så går jeg lige ud. Ja, her er Magnus. Hvad? På et tidspunkt, så tror jeg går i battleren. Mm. Jeg vil gerne lige spille PP og sådan. Ja, vi skal lige ende den her video, så kan vi måske lave en video der. Ja. Oh shit. Shit! Jeg døde. Den er jeg er lige i gang med at få en, der har lige været noget af min. På musen, den er ikke så god. Nej, så fik jeg det ikke. Nej, så døde jeg af vagtbot. Vagtbotten herhen. Ja. Nå, nej, jeg blev jailet. Nå, altså, men jeg tror, vi vil runde den her video af her. Så, ja, hvis vi kommer på 2 likes, ikke? Ja. Så, ja. Det var lidt ærgerligt, vi blev jailet der, var det ikke? Ja. Så, hej hej.